alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der står jeg ude på mit badeværelse, fordi jeg skal vise jer, hvordan jeg klipper mit hår. Det er lidt et forsøg. Det er noget, jeg har set mig frem til forskellige steder, hvordan man skal gøre det. Og det er, fordi jeg har fået så spaltede spidser. Jeg har klippet mit eget hår før i tiden, men det er så lang tid siden. Men jeg har brugt nogenlunde samme metode. Og nu må jeg slå græs for det. Håber jeg lige kapsler herfra. Eller man laver nogle værktøjer eller et eller andet. Men i hvert fald, det man gør, det er, at man lige tager og skiller det her på midten bagved, ligesom jeg har gjort her. Og jeg har lige et spejl stående her foran, så jeg kan se min nakke. Det vil jeg også anbefale, at man lige gør, for at kunne se, om det ser lige ud. Og det ser nogenlunde ud her. Og jeg har en frisørsaks, fordi det fungerer bedre end en almindelig saks. Fordi det er et hår, vi skal klippe i. Men det jeg gør, er som sagt at dele det op her. Det er meget vigtigt, at det hår det er fugtigt. Jeg har lige været i bad, og så har jeg lavet det til lufttoilet, så det er stadig sådan lidt godt fugtigt. Det kan jeg godt lide. Så kan man vælge at gøre det, at man lader det hænge sådan her, og så klipper man direkte, mens de hænger her. Men det jeg vil gøre i dag, det er at samle lokkerne foran mit ansigt. Det er derfor, jeg har en elastik i hånden. Jeg har sådan et stort spejl foran mig her, hvis nogen skulle undre herovre, hvor jeg kigger hen. Men så samler man sit hår foran sig på den her måde. Og så tjekker jeg lige, at det hele er her, og det ser rigtig dumt ud. Du laver nærmest en lille skæg på dig selv. Men så tager jeg min saks, og så er det vigtigt, at man bruger sine fingre som en guidelines. Og det er bedre at klippe lidt af ad gangen, for man kan altid gå ind og klippe mere af, men man kan ikke sætte hår på igen. Så det jeg gør, det er, at jeg tager cirka hertil. Det er den her metode, den gør. Det er, at den gør sådan, så når jeg slipper det og sætter det op bag ved min nakke, så vil det runde lidt, og det vil jeg også prøve at vise jer her bagefter. Nu skal jeg lige se, men jeg kan mærke noget. Jeg tror ikke, jeg gør mere ved det end det her, for som sagt skulle jeg bare klippe spidser. Og som I kan se, så er det faktisk fint at lige hænge det op bag det. Så kan I lige få en lille look på, hvordan det ser ud. Og det skulle meget gerne se rummet, men stadigvæk lige ud, så det ikke ser fuldstændig skævt ud. Jeg tjekker lige mig selv i spejlet, om jeg er tilfreds med det. Og jeg kan se, at det har fået den fine runding, jeg gerne ville have, jeg skulle have. Så mærker jeg lige på det. Og man synes, at de spaltede spidser er væk. Kigger lige en gang. Og jeg synes faktisk, det ser rigtig fint ud. Som I kan se, så klippede jeg ikke særlig meget af. Så i virkeligheden var ideen at klippe mere af, så det kan godt være, at jeg gør det. Men i hvert fald, nu har jeg set, hvilken metode det er, man skal bruge. Og så kan man selvfølgelig bare, som jeg gjorde før, og så kan man bare fortsætte dernede af og blive ved og ved og ved, indtil man synes, det har den rigtige længde. Jeg tror, jeg vil fortsætte lidt fremad, og så vil jeg give jer et før og efter. Så jeg er tilbage lige om lidt, når jeg er færdig med at klippe mit hår. Så jeg besluttede mig for, at det var den her længde, det skulle have. Og som man kan se, så er det lidt længere foran, end det er bagved, når man bruger den her metode. Det er også det, der gør, at man får den runding, når man gør sådan her. Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Jeg kan rigtig godt lide det. Der er ikke så meget forskel, som I kan se, fordi jeg er bare langhåret og vil gerne fortsætte med at være det. Så jeg klippede lige et par centimeter af, fordi du har spaltet spidser, og det er så noget, man gør sådan typisk en gang hver anden måned eller noget i den stil, alt efter behov for ens hår. Som sagt var det første gang, jeg gjorde det her i lang tid, så derfor så kluder jeg måske lidt i den her video, men jeg håber, I forstod nogenlunde, hvad det var, jeg prøvede på at komme frem med. Jeg synes, det er en god metode, der fungerer rigtig godt, og som sagt er det noget lignende, jeg har brugt før i tiden. Det eneste, der var anderledes, det var, at jeg lavede to rottehaler, og så prøvede på at lave dem lige, men jeg synes faktisk, det her er en nemmere metode. Til gengæld bliver det mere buet på ryggen, så hvis det ikke er det look, man er til, så skal man gøre det på en anden måde. Så kan man gøre det, og det kan jeg også prøve at vise en video på et tidspunkt, når jeg skal klippes igen, så kan man gøre det, at man klipper en angle, sådan en vinkel, som her, I kan se, der er meget stor forskel på det hår her nu. Men så kunne man have gjort sådan her, og så ville det være helt lige. Så det håber jeg, I kan bruge til noget, og I må lige sige til, hvis I kan lide den her slags video, så næste gang jeg skal klippe mit hår, så tager jeg med igen. Men i hvert fald en lille, hurtig, forhåbentlig nem guide til, hvordan I kan sørge for at trimme jeres spidser, hvis I er langhåret og har brug for at pifte lidt op, uden at det skal være en helt ny frisyr. Men tak fordi I så med, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.